Guys, I'm welcome to the next video vlog. Today is gonna be yes. Det her har pink. Hvorfor har du cykelhjelm på stadig i varm august? Kan du ikke køre det? Jeg har godt svært til det. Nå, men nu video. Yes. Nu skal han have sit hår pink. Så må man lige se her. Så kan man kigge. Oh my god. Så, Emil. Yes. Så er det sgu nu. Er du klar til at vinke farvel til dit pæne hår? Nej. Det er godt, mor. Prøv at flytte armene lidt. Han tror jeg altså ved at blæse væk. Okay, bare gør det igen. Altså, mor, vi kommer tilbage igen, jo. Ikke også? Ja. Wow. Du skal også med i hånden. Ja. Og du skal filme, hvem du gør sådan der. Nej, du skal gøre sådan der. Det lugter et eller andet shampoo eller sådan noget. Det vil ikke være helt. Det skal være pink. Kan du ikke få en ham hanekamp? Nej, det gider jeg ikke. Hanekamp, don't. Det er svært at gøre det i hele måden, Emil. Det kommer du til. Må jeg prøve at smække på noget af det? Jeg tror, jeg må gå i det. Jeg tror bare, det skal være helt hårdt. Det er ikke så hårdt. Det er noget gift, der er stille her, Emil. Hvad? Prøv at kigge lidt af mig. Gift? Nej. Jeg har næsten regnet, at det ikke er det sundeste for håret. Eller noget som helst. Så det her det er vist bare sådan en engang sjov og ballade ting, man lige kan gøre for at give op af. Jeg håber, det kan gå af, fordi det smitter jo lidt af på dit hud. Ja. Ja. Jeg må bare blive skaldet. Det synes jeg nu ikke. Kommer det på hovedet? Lille smule. Jeg håber ikke, at jeg at det kommer for meget på mig. Ja, det kan du sgu da bare være sagen. Eller andre så er det mere pink. Det kan man ikke. Er det pink og alt? Nej. Det er det ikke. Det skal bare have det til at være. Det er ikke koldt. Jeg vil sige, lige før du er nødt til at lige at gøre det, så en båd knud lige, og så kan du filme slutresultatet. Ja. Så de har fået af huden. Gider du gøre det? Der er åben ja. Indgang. Bare lige stop bilen. Ses lige om lidt.